Patrick, prøv lige at sætte nogle ord på den her afslutning. Ja, det er nok svært at gøre det, men ja, selvfølgelig er vi meget tilfredse med at få en point. Jeg synes, vi har Odea en chance, der vi scorer på offside-mål, men ja, så jeg synes bare, det er en vild afslutning, og jeg håber, at jeg scorer, men jeg tror ikke, den er endnu mere. Måske, må man kigge efter på en slow-mo. Ja, du har klemmet den lige siden det skete. Ja, men jeg er bare glad, at vi scorer mål. To vidt forskellige halvleje? Ja, helt vildt. Første halvleje ikke så godt. De har nogle chancer at få scoret nogle flere mål, men jeg synes bare, at vi kommer igen i andre halvleje og spiller lidt bedre, og det er de tingene, vi skal tage med til næste kamp. Hvad siger Rasmus til i pausen? At det ikke er godt nok, og vi måste få mere styr på deres anfallsspil, og vores forsvarsspil måste bli lidt bedre. Jeg synes, vi var alt for store og rum i vores forsvarsspil og i passspillet, men så synes vi, at det er meget bedre andre halvleje, så det er fint. Det er vel så tæt, man kan komme på en sejr uden at vinde? Ja, det går ikke at gøre det tættere end sådan det.